Hvis 15 millioner stiller ved grænsen og kræver asyl, har de krav på at komme ind i landet. Dagsordenen bliver sat af en mand, der ikke selv er politiker. Det er en selvmorderisk lov, en lov, der simpelthen er en invitation, jeg vil sige, til det danske folks udslettelse. Det, der er sket med udlændingeloven, er jo altså simpelthen, at der er udstedt danske retsgarantier til 20 millioner flygtninge, som har ret til at komme til Danmark, få deres sag prøvet, og da den ikke kan afgøres så hurtigt, så det kun kan klares på 2 år, så har de fået ret til permanent ophold i Danmark, og de har dermed også fået ret til familiesammenføring. Kort sagt, der er lukket op for, at det ikke længere er Danmark eller danskerne, der bestemmer i Danmark. Danmark er en nation beboet af folk. Det, der lægges op til med udlændingeloven, det er, at Danmark som nation bliver brudt i stykker. Og at Danmark bliver til et indvandrerland, hvor det igennem sin tusindårige historie har været en nation. Det er det perspektiv, der begynder at gå op for mig. Jeg vil nødt til at sige noget, Rindum Glistrup, for han var en meget hæderlig og tiltalende mand, som jo altså mildest talt ofrede sin egen tilværelse for det, han så for det rette. Men han var jo desværre også noget af en bajas og tilbøjelig til at gøre det hele til forskellige numre. Derfor er det ikke Glistrup eller nogen anden politiker, men derimod pastor Krarup fra Seem, der får sat flygtningene og den liberale udlændingelov i centrum for den politiske debat i Danmark. Det sker i efteråret 1986. Dansk Flygtningehjælp skal i gang med en stor indsamling til fordel for verdens flygtninge. Det er den anledning, Krarup har ventet på. Forholdet er jo, at udlændingeloven i 83, den har én hovedmand. Og det er Flygtningehjælpens daværende formand, Hans Gammeltoft Hansen. Og der er det, jeg bliver opmærksom på, at Dansk Flygtningehjælp, som jo har været drivende kraft i denne ødelæggelse af Danmark, der ligger i lovgivningen, at de nu appellerer til befolkningen om hjælp. Lad mig blot sige ganske åbent, at det, som Dansk Flygtningehjælp har foretaget sig over for den danske befolkning, det er en form for undertrykkelse. Det er en åndelig terror eller voldtægt, hvor man virkelig har forsøgt at forhindre det danske folk i at komme med et berettiget forsvar for dets egen fremtid. Det skriver Krarup en artikel om til Jyllandsposten, men inden den går i trykken, får han en idé. Jeg kan tydeligt huske, at jeg lå en nat ikke at kunne sove og komme til at tænke på, at det ville være bedre at trykke den som annonce, for dermed får den slagkraft, og dermed er der mulighed for befolkningen for at reagere. Jeg tror, jeg skulle give 30.000 for det. Det var ikke helt let for en mand med børn under uddannelse. Men jeg gør det. Den 21. september 86 indrykker Søren Krarup så en af de mest berømte annoncer i Danmarks historie. Hver krone til Dansk Flygtningehjælp er en krone til fædrelandets fordærv. Det er et af de argumenter, som sognepræst Søren Krarup fra Seem nu bruger i en annoncekampagne. En kampagne, der skal forsøge at få danskerne til at sige nej til al støtteindsamling til flygtningene søndag den 5. oktober. Og jeg opfordrer til, at i stedet for at støtte den landsskadelige Dansk Flygtningehjælp, så skal man støtte Afghanistanhjælpen. Denne lille finte med at skrive, at man skal sende til Afghanistankomiteen, det er jo bare for at få rygdækning. Og så kan de altså sige, at jeg sagde, at man skulle give penge et andet sted. Hvad er det overfor? Det er for en uforskammelighed at sidde og beskylde mig for at bare ville have rygdækning. Jeg mener faktisk, at man skal støtte flygtninge, og jeg henviser til et ukompromitteret foretagende, hvor man kan gøre det. Det er kulturradikalismen at sige, at næstekærlighed det består i, at 20 millioner flygtninge har ret til at komme til Danmark og komme ind i landet og få blivende ophold, i hvert fald i 2 år. Barmhjertighed, kærlighed til næsten, det er et personligt anliggende. Thor Abak kan lukke sit hjem op. Han kan sætte sig selv ind i kærlighed til næsten. At sidde bag et stort blankt skrivebord og være barmhjertig, det er hykleri. Det kalder man fariseisme. Det er jo bare for sådan et globalt halleluja-perspektiv. Billig floskelsnak om moralisme og om godhed. Den ene del af befolkningen stod imod den anden, samlet især om min person, som jo var den, der var årsag til hele hysteriet. Jeg bliver jo genstand for et kolossal hets. Jeg kan huske, at kordegnen kommer og siger, at der er
demonstration udenfor, skulle vi ikke lede folk ud af bagindgangen, hvor jeg siger nej, vi holder gudstjeneste fuldstændig, som vi plejer. Vi vil ikke overhovedet lade os tyrannisere eller dirigere af demonstranterne. Da pastor Krarup i eftermiddags prædikede i sin egen kirke, var indsamlingen startet i hans sogn. En af indsamlerne besøgte sognepræstens hjem. Da jeg var i kirke, der ringede det på døren, og der kom der en indsamler, og min kone, som nok er kaldt for sin hat, hun bød ham venligt indenfor og gav ham en øl, og så sagde hun til ham. Kan du sige mig, hvordan indsamlingen er gået? Den er foreløbig gået dårligt. Hvad mener du med det? Jeg mener, jeg har ikke fået en krone i bøssen endnu. Nej, ikke en krone. Og så tog hun høfligt og venligt afsked med ham, og så gik han igen. Og han var jo selvfølgelig ledsaget af journalister, der udspurgte ham om det nervepirrende vågestykke at komme til sin præstegård og ville samle ind. De første steder, hvor jeg har været, har man sagt, nej, vi holder med vores præst. Nu ville vi bevidst ikke være politikere, netop fordi det var noget, der var væsentligere videre end politik. Det var en langvarig folkelig kamp for at få folket til at træde i karakter og tvinge politikerne til at ændre holdning og linje. I stedet for partipolitik følger Søren Krarup sin annonce op med at stifte en komité, som på en enkelt måned samler 50.000 underskrifter i protest mod udlændingeloven. I kølvandet på underskriftindsamlingen stiftes Den Danske Forening. Deres møder bliver de næste mange år en magnet for demonstranter, der opfatter foreningen som racistisk. Og det er jo det, man oplever gang på gang, at forsvaret for jeg vil sige, danskernes ret til Danmark bliver mødt af venstrefløjens, den yderste venstrefløjs vold. Altså jeg vil jo sige, at det, der skete i 86, er jo begyndelsen til systemskiftet. Fordi det er der, at den folkelige protest virkelig for alvor formulerer sig og slår igennem. Og det er det, der så sker politisk også med systemskiftet i 2001.